Goddag med dig. Jeg er sådan en fjollergøj, der kan finde på at lave... vi er en blomst. Fuck, hvor vildt, mand. Okay. Nok. Hus der. Daisy. Daisy who? Daisy me rolling. Det der... Ande berindina. Nandalakalena. Nej, goddag med dig, min ven. Vil du Cuba? Så har vi her alt muligt spændende sager. Du kan Cuba. Der har vi for eksempel, det er mælk, dansk mælk. Du kan godt lide dansk mælk, ja. Du vil Cuba, ja. Dalen, der ligger den med den hoved. Den del med varmen der. Goddag. Jeg er opvokset over en gård med 14 knejte, og ja, jeg ved sgu ikke, hvad navn egentlig gik hen og blev, men det der, mor hun kalder mig Pjov, så det holder vi os til. For satan, det tidsner der, det stikker saben inde i munden. Prøv at se, her, mand! Så er det en frø, så er det en kongron. Er det ikke vildt? Kæft, hvor er det vildt, mand. Det er fuldstændig vildt. Wow! Hvor det er blandersaft. Hvor Vurungeby. Ja, du vil gerne Cuba. Ja. Og den er fin, den hat. Jeg fik den af min far, som fik den af sin far. Det vil sige, min farfar. Og den er så fin. Allé. Det er godt. Så, hvordan, hvorfor er katte så grimme? Hvorfor er katte så grimme? Skulle det fordi de er misfarvet, vel? Ligesom i misfarve. Nå, men det skal også videre, I må hygge jer. God aften. Mit navn det er Richard Gyldenmose. Jeg vil gerne sige velkommen til Hvordan gør man, som er det nye husholdningsprogram på Danmarks Radio, der viser, hvordan gør man. Jeg viste i sidste afsnit, hvordan man får lavet en mælkekarton. I sidder måske hjemme i stuen, har lige slået benene op på sofabordet, piben i munden, kaffen den brygger i køkkenet, siger den, og konen er i gang med at støvsuge, og du tænker straks, det er fint, Richard, du har foldet en mælkekarton, hvad gør jeg, når jeg har en saftevandskarton? Det vil jeg med glæde vise for jer her til aften, hvordan gør man. Det er vigtigt i samme instans, som jeg påbegynder demonstrationen, at sige, at denne karton har jo et skruelåg. Skruelåget vil jeg med det samme skrue af og frelægge ned i affaldssækken. Hvordan gør man? Så starter vi igen, som I sikkert tydeligt husker fra sidste gang. Man lægger fingrene ind, lægger lidt tryk, og her vil I med det samme kunne mærke, at dette materiale er lavet af noget tykkere pap end den traditionelle mælkekarton. Så her vil jeg vælge at bruge 2 fingre og trykke en lille smule hårdere. Tryk. Hvordan gør man? Ja. Og ikke fortvivle derhjemme, det er det samme på den anden side. Og det går jo som en leg. Og ja, der så I jo praktisk eksemplar af, hvordan gør man. Jeg går videre til trin 2, der hedder presse sammen. Og det glider der nedad. Og det kører. Og I kan se hjemme i stuerne, at den er helt tynd
samt papir.